Så har jeg en afsløring til jer. Det er min nyeste artikel fra den 24.7.2024. Jeg vil læse den op for jer. Og det omhandler igen Østergården, som er socialpsykiatrisk bosted. Social- og sundhedsassistent Inger misbruger borgers økonomi og medicin. Borger får ikke mere oxylan. Borgeren er anonym i den her artikel. Borgeren på Østergården blev medicinforgiftet med oxylan i omkring 7 dage. Dette skete, da personalet på Østergården oplyste om, at de ikke havde oxycontin hjemme på et lager, og derfor fik borger et kopipræparat oxylan. Allerede fra start af blev borgeren meget, meget dårlig af det kopipræparat og kunne slet ikke være sig selv. Borgeren oplyste på Østergården om, at borger ikke måtte få kopipræparater på grund af mulige livsfare, men dette blev ikke taget alvorligt. Og så smider jeg et link ned for i beskrivelsen her til, hvor du kan læse den anden artikel, der kom inden den her, omkring medicinforgiftning med oxylan. Jeg citerer borger. Borger oplyser om dette. En læge har sagt, at jeg kan dø af oxylan, som er min gamle læge, Katrine L. i Holbæk og sygehusets læge. Jeg har været indlagt før på grund af oxylan. Borger fortæller. De fik også at vide, at da jeg flyttede ind, at jeg ikke måtte få kopipræparater af den der, fordi mine bivirkninger, de hedder at miste livet, altså. Og først ville jeg få rigtig meget ondt, og så ville jeg miste livet, og ja, der var ingen reaktion her. Nu får borgeren ikke længere oxylan. Nina spørger sig mig, har du fået lidt bedre, efter du ikke får oxylan mere? Borger siger, ja, meget bedre, men stadig ondt. Citat fra borgeren her, den 11.7.2024 i forhold til medicinforgiftningen og misbruget af borgers økonomi. Jeg citerer. Apoteket havde ikke medicinen, og Østergården skulle tjekke op på, hvad det ikke virkede med. Det gjorde de ikke. Så 200 piller skulle destrueres, to ansat sosa med hjem, altså med hjem også. Alt gjorde ekstremt ondt, må ikke få kopi, men ansatte så ligeglade. Østergården burde lukke. Den ansatte kan lide oxycontin og creme, min smertestillende creme. Andre ansatte på kontoret har brugt 16.000 kroner denne måned. Underskuddet er ca. 2.500 nu. Har fået bremset regninger. Jeg får udbetalt ca. 16.000 kroner. Men det der i virkeligheden skete, var at der er ansatte på Østergården, der misbruger borgers økonomi. Så der næsten aldrig er penge på kontoen. På borgerens bankkonto. Og så er det jo svært for borgere selv at købe medicinen, udover at det er en kvindelig ansat, der misbruger borgers medicin, som køber medicin i borgers navn til hende selv. Dette er altså et meget alvorligt problem, fordi er det så at hjælpe borgeren på dette bosted, hvis den ansatte misbruger borgers økonomi og medicin? Den ansatte, der misbruger det ovennævnte, er følgende kvinde på Østergården, Inger. Og så er der også en anden indover også, som går ind og sletter medicinbestillingerne efterfølgende, som er den kvindelige SOSA, social- og sundhedsassistent, med navn Elise. Social- og sundhedsassistenten Inger forbruger bestiller medicin til sig selv via borgers navn siden slutningen af år 2023, så borger ikke kan få sin korrekte medicin. På det socialpsykiatriske bosted Østergården i Slagelse, der foregår der ting, der ikke må ske for en bestemt borger. Borger får nemlig misbrugt sin bankkonto, hvor der forsvinder penge fra hele tiden. Og det er ikke borgeren selv, der er ude at handle ind, bestille medicin eller trække penge fra kontoen. Borgeren får også misbrugt sit navn ved, at social- og sundhedsassistenten Inger forbruger medicinen, som borgeren selv skulle have, og de mængder, der bestilles af medicin er i meget store doser større, end borgeren selv skal have. Inger mener nemlig, at det er hende selv, der bør få den medicin, som borgeren selv er på. Er det okay at gøre som medarbejder på Østergården? Er det overhovedet lovligt det, som Inger gør? Borger fortæller, det er Inger, der tager medicinen, og Elise sletter medicinbestillingerne. Efter den første artikel om Østergården, får du lige en link ned for her til den, så du kan læse. Så slettede Elise pludselig medicinbestillingerne, som Inger lavede til sig selv i borgers navn.
Borger fortæller. Inger bestiller ca. 23 tuber creme om måneden. Det er den medicinske creme, jeg selv bruger. Den creme får jeg stort set aldrig mere, og det giver borgeren flere smerter, når den ikke bliver ordineret. Borger fortæller. Min læge til personalet, efter Inger var blevet fastansat. Min læge har spurgt personalet, Inger, om de vil være skyld i, at jeg ikke får oxycontin, da der er et misbrug. Der blev personalet tavs og sagde, hun ville vende tilbage. Hvilken lov er social- og sundhedsassistenter underlagt? Det kan jeg lige citere her. Borger har altså aldrig givet tilladelse til, at der kan bruges penge eller bestille medicin i borgers navn. Borgers konto er derfor ofte i minus, og der forsvinder store beløb på kort tid. Og det er ikke borgeren, der selv bruger pengene. Burde det her virkelig ske på et socialpsykiatrisk bosted? Her burde man jo netop hjælpe borgerne i stedet for at misbruge en borgers navn, økonomi og medicinen. Men det sker i den grad meget ofte på Østergården, hvor borgeren har boet siden oktober-december 2023. Borgeren havde før en større sum penge på kontoen, herunder opsparing også, og havde en god økonomi, men der bliver også trukket penge til regningerne, som ikke er borgerens regninger. Og det bekymrer også borgerens bankrådgiver, da bankrådgiveren ikke kan genkende den aktivitet, der sker på borgers konto, da det ikke er borgers almindelige adfærd. Her må de ansatte på Østergården altså stilles til ansvar og stoppe med at gøre det her mod borgeren. Så borgeren ikke konstant bliver modarbejdet, ikke får korrekt medicin på de korrekte tidspunkter, og ikke altid, at borgeren får sin medicin. Og tidligere fik kopriparat netop, fordi der ikke var penge nok på borgers konto, som ikke var borgerens egen skyld. Personalet er jo også efter borgeren til dagligt, og borgere bliver straffet, hvis borgeren siger fra, og borgeren får på ingen måde den hjælp, borgere burde få. De store beløb fra Skælskør Apotek er det beløb, som Inger misbruger fra borgers konto. Borgeren har derfor ikke selv købt medicin den 1. i 3. 2024 og den 6. i 3. 2024. Og der er skærmfotos af selve bilagene her. Nina spørger, har du også set Inger have det medicin hos sig? Borger siger, jeg har set hende gå med det til deres omklædningsrum. Borger udtaler, ja, hun flytter hele æsker i en pose til deres omklædningsrum og går med en anden farvet pose eller andet mønster. Går hun i skraldespanden, påstår hun, og så skal der bestilles ekstra medicin, hun tabte og har destrueret. Det er hendes påstand for, at man destruerer indendørs. Nina spørger, har Inger fået tilladelse til at administrere din økonomi og din medicin? Borger siger, nej, jeg har frabedt mig dette sted som i alle. Og her er der kontoudtog fra borgers konto. Borger udtaler, at jeg bruger ikke Holstein Borg Brus. Og der er så beløb på 57 kroner på 206,35. Og så der er et andet beløb, der kommer her omkring 11.000. Hvor jeg spørger Nina, altså mig, er det medicin, de 11.000 kroner er blevet brugt på? Borger siger nej, udbetaling, men forkert udbetaling. Det kan jeg se her. Kontoudtag fra borgers konto. Nina spørger, ja, som ikke er til dig. Borger siger, ja, har ikke modtaget i hånden, kan ikke hæve. Nina spørger, du kan ikke hæve på grund af underskud og svært at komme ud og hente penge selv, ikke? Borger siger, ja, og noget PBS. Så som du kan se her, så er det altså ikke borger, der bruger pengene, der forsvinder fra borgers konto. Borgeren ønsker kontrol over sin egen bankkonto og over sine penge. Men det er svært, da det ikke vides, hvordan Inger får adgang til borgers konto.
Der er en sagsbehandler på Østergården, som borger udtaler sig om her. Jeg synes, at Jessica er et fjols. Det er ikke en hjælp, at hun sætter konto i minus. Østergården er ikke en hjælp, men en forhindring i at få det godt. Det er min udtalelse. Venligsten Nina Sjæns Univers, journalist hos En Stemme for Folket. Jeg er uafhængig journalist. Og jeg dækker den her historie for borgeren på Østergården. Jeg deler meget gerne den her video her, så vi får den ud til folk. Det her skal stoppes, og det her, den sag her og det misbrug, der sker, det skal altså stoppes nu. Så det håber jeg, at I forstår Østergården. I må hellere få rettet op på de her fejl, der sker ude hos jer, og så borger får sin medicin, og at der ikke er nogen, der rører borgers økonomi, bankkonto. Meget gerne fra nu af, så borger kan få kontrol over sin medicin og sin bankkonto. Vi ses i den næste video.